Golf og gemytlighed. 1-1. Danske golfspillere valgfarter til de nordtyske baner. Så skal vi til Nordtyskland, og vi starter i Gut Appeldør mellem Nordsøen og Ejderen, en god times kørsel fra grænsen. Der er 27 huller, og golfhotel Gut Appeldør ligger med værelser, klubhus og terrasse ud til 18. green på Big Apple Course. Danskerbanen kalder man den, fordi der næppe er en dag uden danske spillere. Det er jo fjerde gang, vi er her, og vi har været rigtig fornøjet hver gang med det. Vi har kun haft dårligt vejr én gang, og ellers har vi haft et strålende vejr. Rigtig gode værelser, og rigtig god bane også. Men det er jo en tysk bane, og de er gode nok. Ja, tyskere de er rigtig gode, fordi de har jo orden i det meste. Det har vi nu også oppe i Nordjylland, men det her, det synes jeg, det er rent forkælelse. Så det, vi prøver på, om vi kan komme hver år. Aspar-sæsonen i foråret er populær i Nordtyskland, hvor der kan købes golfpakker med to gange golf, overnatning og morgenmad for under 800 kroner. Gut Appeldør ligger i det bløde marsklandskab med en del vand integreret, og de brede fairways tiltaler danske klubspillere. Det er anden gang, vi er her. Jeg synes, det er et dejligt sted for sådan nogle amatører som os, hvor vi rigtig kan hygge os. Og især anden dag, den er jo hård efter sådan en god aften, man altid har. Så måske ikke den allerbedste golf i dag? De første ni var en katastrofe, men anden, dem fik jeg 18 point. Der gik jeg til min handicap godt og vel. Slog du så de andre tre? Ja, det skulle nok kunne lade sig gøre. Hvad synes du om stedet her? Jeg synes, det er et rigtig godt sted for amatører at komme ned. Det ligger pragtfuldt. Lige pludselig så kører man, og så er man ude i sådan et grønt område. Det er jo helt fantastisk, og det gør det godt hernede. Og der er ikke så langt fra Herning? Der er 80 km fra grænsen, så det er til at overse. Der er små tre timers kørsel cirka. Hvad så nu? Er det et par andre baner eller hjem? Nej, nu skal vi hjem til virkeligheden, for vi skal også tjene penge til næste gang, vi skal afsted. Så er vi taget over til Winston Golf, et nyt og spændende golfområde i nærheden af Schwerin. Vi er i Mecklenburg i det tidligere DDR, og her finder vi ikke kun to af Tysklands mest spændende baner, men også en dansk hoteldirektør, der skal forsøge at gøre det nye golfområde kendt også i Danmark. Der har ikke været særlig meget opmærksomhed omkring Mecklenburg for Pommern det sidste stykke tid. Selvfølgelig hører man en hel masse omkring DDR-tiden og hvad der er sket og udvikling. Men man kan sige, at der er sket meget hernede, og der sker meget i fremtiden. Men det lever selvfølgelig på turister. Men hvordan ser man på golf her i området? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Det er stadigvæk en gehåbende sport. Altså, det er stadigvæk en sport selvfølgelig for mennesker, som tjener penge. Og de penge er ikke i Mecklenburg for Pommern på nuværende tidspunkt. Så man kan sige, at den lokale borger spiller på nuværende tidspunkt ikke golf. Og det er trist. Men det har en helt det så vi tilbage i regeringsspørgsmål og i med lønforhold og hvordan det var ledes, og det fungerer nok ikke helt på den måde som det godt kunne. Men det går bedre. Og i og med at vi tilbyder alle de her andre ting, ponyridning og for børn og for passer børn imens hvis der er nogen der har lyst til at have et golfsnubberkurs, så kan man sige at derigennem bliver det mere kendt og mere down to earth. Altså, vi forsøger på at gøre det familiært, trods det, at vi har en af Tysklands bedste golfpladser. Ja, også mulighed for ferie for hele familien her ved Winston Golf. Og sproget, det er ikke noget problem med en dansk direktør i området. Så er det bare at ringe og rigtig tale tysk. Og det er der mange af de danske hotelgæster, golfgæster, som lige pludselig, så kan man se det 045-nummer. Altså, nej, hej og velkommen og så videre. Så bliver de fuldstændig chokeret, men er enormt glade for, at der er en, der kan forstå dem, så de også lige præcis kan sige, hvad de godt vil, og så kan vi føre det ud i livet. Winston er en mesterskabsbane med masser af udfordringer. Og så er Greens ikke bare store, men også et lille kapitel for sig. Og der er god plads på banen. Det er der. Det er fordelt på 220 hektar jord på nuværende tidspunkt. Og der er 45 huller, når vi åbner 2. juli. Så
plads er der nok af. Og når man spiller op på banen, så er det, som jeg finder enormt skønt. Jeg er ikke den bedste golfspiller, jeg forsøger på at lære, og når bolden lander der, den skal den vej. Det går ikke altid sådan, som det skal. Men man ser virkelig ikke, altså man ser det par, som man spiller med, men man ser ikke resten af det hold, som er, eller det team, som er på banen. Det oplever man simpelthen ikke, fordi banen er så stor. To spændende baner med masser af udfordringer for alle, og golfpakker med overnatning, greenfee og menu til under 1.000 kroner. Nå, inden vi forlader Winston for denne gang, skal vi lige have vores nysgerrighed stillet. Hvordan er en dansk pige havnet her? Det er jo det gode spørgsmål. Kærligheden har mange veje. Og jeg havde et super godt job i Danmark. Men fik tilbuddet hernede om at få lov at prøve at lede et hotel, og det har jeg jo aldrig gjort. Jeg har altid haft at gøre med salg, men ikke med hoteldrift. Og så tænkte jeg, nej ja. Før man får børn, og før man når den alder, hvor man ikke har mulighederne for at tage en ny udfordring op, så skulle man tage at prøve. Og det gjorde jeg. Og med billeder her fra det nye hotelbyggeri ved 18. i Winston, siger vi tak for besøget og vender igen næsen vestover. Målet er nu Trøjtelberg Golf, der ligger i det nordøstlige hjørne af Hamborg. Her med en flot dobbeltgreen lige foran hotel og klubhus. Hotellet ligger således lige ved siden af banen, og der er 3x9 sløjfer. En flot parkbane, der hvert år besøges af mange danske spillere. Den gruppe, vi mødte, var her for første gang, og humøret, det var højt. Vi er 20 nu efterhånden voksne mænd, som tager afsted hvert år til at spille en eller anden form for Ryder Cup match. 10 mod 10 hulspil, som de gør og hygger os med det, og tager det rigtig seriøst. Nu har jeg har set, at I har spillet i 2 dage. Hvordan er stillingen så? Vi mangler lige at få den sidste bold ind her i 3. runde. Og før den er stillingen, så vidt jeg lige ved, 7-7. Så det er tæt. Det kan være, det kommer ud på 18. green, sidste hul i år. Er det sådan, det er København mod provinsen, eller hvordan deler I derop? Nej, faktisk så tror jeg, at de fleste af dem, der er med, de alle sammen kommer fra Jylland på en eller anden måde. Det gør jeg også selv. Men siden er flyttet rundt omkring, så det er faktisk jyder de fleste. Så det kan vi desværre ikke gøre. Det kunne ellers være rigtig sjovt. Men hvordan er I kommet på det her? Jamen, vi startede egentlig med en ganske almindelig turnering, hvor vi spillede Stableford. Og så var vi efterhånden 15, 16, 17 stykker. Og så var der en, der syntes, det kunne være en rigtig god idé at gøre det på den her måde i stedet for. Og så har vi gjort det lige siden. Det er 10 år i år på den måde. Og det er bare meget sjovere at spille hulspil, hvor at hver eneste bold tæller, og man spiller ansigt til ansigt mod fjenden, så at sige, i hver bold. Hvad så om aftenen? Så kan I godt være sammen stadigvæk? Ja, det kan vi godt. Så hygger vi os alle sammen på tværs af holdet. Jeg tror faktisk, mange af værelsesammensætningerne i år, det er også på tværs af holdene. Så vi hygger os selvfølgelig, og vi sover ikke så meget i løbet af de der 3-4 dage, men der bliver spillet god golf alligevel. Hvorfor har I lige valgt stedet her? Jamen, det er faktisk første gang i Tyskland, og det er for at prøve noget nyt. De sidste 4-5 år har vi været i Sverige, i stedet for i den sydlige del af Sverige. Og nogen har været på den her slags resort i Tyskland før, og synes, det er rigtig godt. Og så tænkte vi, det prøver vi i år, at prøve nogle nye baner. Og hvad synes I så om stedet? Jamen, indtil videre har det været rigtig, rigtig godt. Super dejligt anlæg, 27 huller, så man kan få lidt variation i de baner, man spiller. Og banen er utrolig velplejet og rigtig, rigtig fin. Så det er fint. Og hotellet er jo også dejligt. Og det er lækkert at bo på hotel, at der er nogen, der kommer og redder op efter en. Skifter håndklæder og sådan noget. Vi plejer at bo i en spejderhytte i stedet for. Så det er luksus i år. Masser af golf, hygge og gemytlig sejt her på Trøjtelberg Golf ved Hamborg. Hvorfor ikke lige markere, at man kommer fra Danmark? Ja,
Sammen, skål. Skål. Alle sammen, og i det tredje minutte med den linke fod. 1-1. Der er meget mere om de tre baner og om golf i Nordtyskland i det hele taget på golftyskland.dk, hvor der også kan fås gratis turforslag til udvalgte baner.